til at knavle. Filmer du? Du skal lige så sige action. Action! Og du må ikke kigge i kameraet. Okay, så kan du bruge én stol. Stolen. Men jeg har brug for flere stole. Action! Og nu har vi evne. Hold nu kæft. Nu har vi alle stolene. Sammensætninger. Action! Sammensætninger. Den er startet. Den er optager jo! Sammensætninger. Tag den af! Sammensætninger. Vi har en dukke. Og vi har